Nej, det tror jeg faktisk ikke. Nej, som jeg plejer at sige, en hellig ko er aldrig hellig, før, ja, vi skal videre. Om lidt, så skal vi have en kort pause, men efter pausen, så skal vi møde min praktikant Ditte. Det er en, jeg har taget under mine vinger, som man siger, fordi hun vil rigtig gerne være stjerne-tv-vært. Hun har været ude og forsøgt sig på rene ord for pengene, og inden vi holder en pause, lad os lige se kort snas af det her. Jeg er glad på, mand. Jeg tjener. Jeg kan give. Ja, viljen er der i hvert fald. Efter pausen, så skal vi se resten af Dittes indslag. Vi skal snakke lidt mere om Anders, der for første gang på landsdækkende tv fortæller om en meget traumatisk oplevelse, han har haft, som der har sat præg på hans barndom. Og så i pausen, så kan du lige tænke lidt over, om jeg drikker te eller kaffe til brunch. Vi er tilbage lige om lidt. Det er så hørte vi sådan en... Ja, så er lyde lige pludselig. Hvorfor vil de så ikke sige, hvor meget de tjener? Det ved jeg sgu ikke. Hvor meget tjener du om året? Velkommen tilbage til Vild med Talent. Jeg har besøg af Anders Matthesen. Det bliver simpelthen bra et show. Anders, vi har været inde på det før. Du har utrolig mange talenter. Et af de talenter, du har, det er at tjene penge. Det er noget, man ikke snakker særlig meget om. Nu siger vi jo, at de sidste 10 år har du tjent utrolig mange penge. Vil du kunne låne mig 100.000 i morgen, hvis det var? Ja. Det ville godt. Jamen, det må vi lige se at finde ud af. Jeg sagde ikke, at jeg ville kunne gøre det. Ja, nej, der tror jeg lige, vi skal spole bånden tilbage. Hvad betyder penge for dig? Det betyder, at jeg kan købe mad og husleje. Du kan købe husleje selv? Ja, det kan jeg. Okay. Det er dejligt at have penge til at leve for. Så du kan købe rigtig, rigtig meget mad, kan man sige? Det gør jeg også, ja. Folk, der tjener penge, de siger altid, at penge betyder ikke så meget. Alt imens de bruger champagne som kølervæske. Hvorfor vil de så ikke sige, hvor meget de tjener? Det ved jeg sgu ikke. Hvor meget tjener du om året? Det er jo meget forskelligt. Det er jo mere for hvert år, der går, ikke? Fordi jeg bliver federe og federe. Så det vokser jo hele tiden. Ikke? Okay. Hvad har du tjent i år? Jamen, året er jo slet ikke færdig, men altså, det ved jeg ikke. Okay, det er enormt spændende. En, der også rigtig gerne vil være berømt, det er min praktikant Ditte. Hun vil nemlig rigtig gerne være tv-vært. Hun har været ude for at lave rene ord for penge. Lad os prøve at se, hvordan det gik. For a time of the heaven, that can give a chance, jeg er kloret på, mand. Jeg tjener. Jeg kan give a... Ditte. Ja. Vi kører. Hvorfor siger du ikke, når vi ruller, John, mand? Ej, jeg magter det ikke, mand. Jeg skal ikke stå lige en bag, mand, når vi filmer. Jeg er ikke færdig endnu, mand. Godt. Velkommen til René, ord for pengene. Hvor vi skal teste, hvad er det, man skal. Det er rene ord for pengene. Hvad var det, jeg sagde, mand? Lad nu være. Du sagde René, ord for pengene. At det er rene ord for pengene. Jeg magter det ikke, John. Det er med tidligt. Jeg har lige stået op, og solen skinner, og hvad klår du på? Ja, men det hedder rene ord for pengene, og det er et forbrugerprogram. Ja, godt. Vi har noget kildevand, vi skal teste, ikke? Den ene og den anden, sagde den tredje. Så forstår du det ikke, når jeg fortæller vittigheder, men jeg magter det ikke, mand. Der er en kildevand, der er to kildevand, ikke? Så skal man teste, om den ene smager bedre end den anden, som er dyrere, ikke? Hvis den smager mindre, så er den måske billig, eller det er noget, ikke? Nu gør jeg, hvad det bare, ikke? Den første koster 11,95, ikke? Ej, jeg magter ikke flere problemer end af, mand. Kræftede mig også lige trådt på min kattekilling i morges, mand. Jeg sov i en kattebank, mand, fordi jeg har fået for meget Smirnoff i går, mand. Den smager ikke en skid, mand. Kæft for det til. Jeg skal lige neutralisere det smagsløg, mand. Prøv lige at slukke, John, i to sek. Så tager vi den anden her. Det er en vand til 2,95. Og den er... Ej, jeg magter ikke mere modstand i dag, mand. Ej, hvor er det irriterende, mand. Ja, den smager heller ikke en skid. Så konklusionen må være... Tag en breezer, hvis du mangler væske. Det var René, ord for pengene. Følg med en anden gang. Så slukker du lige igen, John. Ej, jeg er helt færdig. Jeg vil ikke sige, at jeg har drukket så meget vand, men jeg magter det ikke. Jeg magter slet ikke det her sand, mand. Kæft, hvor er det irriterende.
Ja, et par justeringer i hister her, så bliver hun den perfekte vært, det er jeg helt sikker på. Vi skal til en ny lege, Anders. Vi skal nemlig til at lege. Hvad sker der her? Og det går altså ud på, jeg viser nu dig en meget, meget kort stump af et lille klip. Ja. Og så skal du altså gætte, hvad der er sket forud for okay. det. Ja. Og du får først gætte bagefter. Er du med på det? Ja, det er det. Og det er godt. Der kommer en lille klip her, kan I se. Meget ondt på ham, gør det, ja. Hvad siger du, hvad er der er foregået før det her? Men det ligner jo altså, og snakker ud fra egen erfaring med sportskampen, en der har fået et flyvespark i skærmen. Ja, det får du tit. Nej, men jeg kom til at give en gang under en basketkamp. Hvad har flyvespark med basket? Steffen, det kunne faktisk godt ligne ham der. Ja? Jamen, jeg kunne ikke reglerne, så ville de ikke sætte mig ind i det, og så kom så til jeg så. Moser jeg bare igennem, ikke? Ja, så. Det er helt klart den eneste løsning. Vi skal se, hvad der sker. Dit bud, det var et flyvespark. Et los i krydderen, ja. Okay, ja, lad os prøve at se, om det er rigtigt. Det gør meget naller på ham, at han... Der skete ikke så meget, gjorde det? Jo. Det har været hans akilleshæl. Ja, præcis. Du kan se lige der. Oh, ja. Ja. En punkteret tromme hende. Som du kan se, så... Ja. Meget skærmefuld. Det, ja. Det var jo egentlig meget tydeligt, at det nærmest var hjernebakken, der blev trykket ud her. Det var. Ja. Vi har det utroligt morsomt, og det der synes jeg også er skægt. Ja, det er dejligt. Ja, vi har det dejligt. Men vi må ikke glemme, at der er nogle mennesker, der ikke har det særligt sjovt. Naturkatastrofer kan ramme os alle sammen. Når som helst, hvor som helst, over det hele. Dog mest i de varme lande. Lige nu, der lever tusindvis af mennesker på sultegrænsen eller lige deromkring. På grund af for eksempelvis jordskælv, som ødelagt hele landsbyer og gjort massevis af mennesker hjemløse. Oversvømmelser og tørker, og nogle gange begge dele. Det er der ikke nogen, der har glæde af. Det bringer død, og det bringer ødelæggelse. De har nemlig brug for hjælp,